Hej alle sammen, og velkommen til vores podcast. Og jeg hedder Leo. Jeg hedder Alfred. Og jeg hedder Storm. Og i dag det er første episode af vores podcast, fordi at vi i sidste uge Blev smidt ud af efterskolen. Ja. Hvad synes du om det, Barbara? Hvad Jeg synes, det er sygt ærgerligt. Ja. Det er Jeg synd. er meget ked af det. Og det er synd for os. Jamen, vi havde ret meget kørt med efterskolen, der også det, ikke? Det er ærgerligt. Mig og Storm, de havde en kæreste. Det havde Leo ikke. Nej. Leo, han havde ikke nogen kæreste. Men og så er det også værd lige at nævne her, at der er også en fjerde mand. Han kommer med i morgen. Han er her ikke endnu. Men han kommer med i morgen, og Han hedder Bertil. han er super sød, og ham skal I nok få nok at se af. Ja, men nu er det nok med at snakke til jer. Nu skal vi bare sidde og snakke, og så kan vi bare lytte til os. Ikke? Så altså, jeg vil lige tage den af i ørerne. Jeg vil bare det, hvis I skal gå rent, eller I skal have bare brug for at slappe lidt af. Og I kan også slukke jeres telefon, og så bare have den i ørerne. Ja. Eller gå en tur, eller løbe en ligge tur. noget på jeres. Ja. Og den er til... Og husk at give os 5 stjerner. Ja, Og subscribe. Subscribe. Og så kommer der en stream. Til Video Mesters release. Ja, okay, så i dag der har vi... Hvad er der, vi starter med i dag? Vi skal have takes. Okay, så, nej, okay, skal vi lige starte med, hvad vi har lavet i dag. Ja. Så det startede i morges, hvor at jeg skrev til Alfred, skal jeg lige komme over til dig? Og så skrev Alfred, det kan du godt. Og så Nej, du ringer til mig. Jeg ringede til Alfred, og så snakkede vi sammen, og så var jeg sådan, okay, så kom jeg lidt senere. Og så kom Storm lidt senere. Jeg har faktisk gjort rent på min værelse i dag. Det er sådan ekstremt meget. Jeg har også drukket kaffe med min mor i solen. Jeg var på en tur i morgen, men altså, der sker ikke så meget. Det er lidt De går lidt stille, men vi skal, altså, men det, ja. Hvad har du lavet? Jeg har vågnet. Så gik jeg lige i bad. Så ringede jeg. Så kom Leo over til mig. Ja. Og så kom Storm lidt efter. Ja, og så kommer Bertil lidt senere, men det får I desværre ikke at se. Det kan være, at vi lige sætter et klip ind af, at Bertil kan komme. Ja, det kan være, at vi lige får sat et klip ind. Det kommer nu. Og nu er det slut. Og nu kommer Leo over igen, og nu er det væk. Og den der, sæt noget ild ind. Gør lige alt for til et uhyre. Ja, jeg har fået ud af sig ikke. Og stop med at være uhyre. Hvad kan du putte mit ud? Ja, og så er det væk. Og så kæmpe effekt. Og nu har vi fået vores pizzaer. Ja, vi bliver ved med at snakke. Og vi er ikke klar endnu. Og som sagt har vi ikke noget at lave. Ja. Og vi har lige fået at vide af Alfreds far, vi må ikke ryge herude. Ellers så havde vi et askebæger. Og der var også lidt Som cigar i. og så har vi nogle cigarer, og så har vi nogle cigaretter. Og sådan noget i dag. Og så har vi, ja. Og så tænkte vi lidt på, at vi ville lave sådan en takes-runde. Ja, så vi kan starte med, altså vi kom med nogle takes i dag med noget Red Bull. Ja. Fordi Alfred han købte en, hvad var Okay, det? jeg købte en pink Red Bull. Nej, det var den der med fersken, tror jeg. Ja. Pink Peach, tror jeg. Pink Peach. Kan du lige snakke din oplevelse med den? Den var rigtig lækker. Altså, og jeg er overhovedet ikke usikker på min maskulinitet. Derfor har jeg ikke noget problem med at købe pink. Jeg købte en Fanta, og det er heller ikke, fordi jeg er usikker på min maskulinitet. Men... Jo, det er det. Nej, det er det ikke. Jo, det ved jeg godt, det er. Okay, nu skal vi lige... Jeg skal lige høre, hvad jeg har købt. Jeg har købt det. Jeg har købt en Red Bull med aprikossmag, som der smager af... Okay. Hvad er det nu, den smager? Den smager af aprikos. En aprikos. Jamen det er den der, fordi den smager... Alfred sagde, når den siger, smager af aprikos, smager den af aprikos, men det gør den jo ikke, fordi den smager af velur jo. Hvad er det? Og hvis... og den er altså... Og det her, det skal også være en podcast, man behøver ikke at gå på vores efterskole for ligesom at forstå den. Man må gerne bare tune ind. Så det kan du se morgen, jeg også er meget. Og det er det allerede fra. Jeg har med sig det. Ja. Nu vil jeg tage nogle takes. Okay. Jeg starter. Ja. Er is i sodavandet dumt? Altså, hvad er det? Hvad siger I til den der? Jeg synes, det er lækkert. Altså, Jeg synes, det er dumt. Is, er det bare sådan Altså, hvis det, sodavandsis? vi kender altså det der med, vi kommer op på McDonald's, og så er det sådan noget, bla bla bla, giv mig en sodavand, så får man en sodavand, og så er der bare is til toppen, og det var sådan en lille bitte smule sodavand. Hvad synes I om at dyppe sine pomfritter i sin sundae? Det kan jeg ikke lide. Jeg synes, det er lækkert. Vi hører min oplevelse. Altså første gang jeg prøvede det, ikke? Der var jeg på... Hvor fanden var jeg henne? Det ved jeg ikke. Var du derhjemme, eller? Jeg var ude af huset. Og så tror jeg, at jeg var sammen med min far og min mor. Og så var vi på en eller anden ting, sådan en café, sådan en diner-agtig. Ja. Og så kommer min mor med sådan en, jeg tror faktisk, jeg døbte den i milkshake, og ikke is.
Men det kan man jo også godt. Ja, det kan man. Er det ikke også der, den originale Det vil jeg også sige det samme. Det vil jeg personligt sige. Det er meget det samme. Det er meget det samme, ja. Det er jo en milkshake er jo bare is. Ja. Så. Altså en milkshake er en milkshake. Hvad er det? Og hvad er det? Men for en milkshake kan I bedst lide. Jeg synes, alle milkshakes er lidt... Jeg kan jo bedst lide den med vanilje i hvert fald. Jeg synes, alle milkshakes er lidt klamme, faktisk. Nå. Jeg synes, den med jordbær er lige sådan lidt... De er for søde. Ja. Ja. Jeg kan godt lide... Jeg føler, jeg bliver træt af chokolade. Jeg kan godt lide bananmilkshake. Jeg kan godt lide Bananmilkshake, tror jeg Oreo. faktisk, Oreo for ja. Jagger. Skriv det ned i kommentaren, hvis jeg prøver den. Ja. Wow. Og skriv... Og Jagger, please på tværs. Ikke sponsoreret, ikke reklame. Det er Men Oreo milkshake er sindssygt. Især hvis man får med de der 4 chicken nuggets der. Kan man det? Man kan få en combo. Det har jeg ikke prøvet. En combo med milkshake og nuggets. Milkshake nuggets og dip. Er det så meningen, man skal dip nuggets? Det er jo også det ved jeg ikke. Hvad tror I det er meningen? Men hvad vil det Skriv det i kommentaren. Skriv det i kommentaren. Og så lige drop et follow. Og det er ikke reklame for nogen, der laver nuggets. Nej, det er ikke reklame for nuggets. Vi vil gerne blive sponsoreret. Nuggets, ja. Hvad siger pizza, Nuggets. tror du derfor? Skal vi lige tjekke, hvad pizzaen bliver? Ja, hvad siger pizza? Den siger 3 3 minutter. 3 minutter, Okay. så kommer der pizza på bordet, Så har vi lige- kan I få en lille mørk. Jeg har ikke råd til pizza, så jeg får lov til at kigge på og snakke lidt imens. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, jeg kører nogle historier, imens I Ja. så kan I snakke så meget. Så kører jeg bare Jeg tror, det er en god idé. Ja. Fordi så kan vi også lige få lov at spise pizza. pizza. Hvad er pizzaerne med? Chorizo-pølse, tror jeg. Var det ikke noget med det? Den er stenovnsbagt i hvert fald. Ja, og det er surdejs. Men hvordan er den stenovnsbagt, når vi bærer den i normal ovn? Så er den jo ikke stenovnsbagt Hold nu mere. kæft. Nej, men jeg tror, den er forbagt. Ja. Så den er bagt hen på fabrikken i en stenovn, og så er den ligesom kommet ud til supermarkedet, og så køber vi den, og så kan vi bage den i normal ovn, ikke? Okay. Men ja, og hvad er det? Jeg Det er tænker, så nu skal vi jo også kigge fremad, jo. Hvad skal I så nu drikke? Jeg tror, jeg skal have et arbejde på McDonald's, som min ven Magnus. Hvad er dit forhold til Magnus for noget? Ham har jeg gået i klasse med. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har gået i skole med ham. Nå. Han gik i min parallelklasse. Ja. Og han hedder Duns. Ligesom en frikadellerduns, eller? Ja. Ja, det er fordi han er lidt tyk, så kalder vi ham Duns. Ah. Er han okay med det? Men det er heller ikke sponsoreret, eller det Duns. Det er ikke sponsoreret. Eller McDonald's. Eller McDonald's. Du er faktisk bliv det lige out af det der. Ja. Bliv det lige out. Ild. Og her er et billede af Duns. Det er sindssygt. Okay. Hvad for en McDonald's er det, du arbejder på? Det vil jeg ikke sige. Nej, det kan være, de kommer. nej, præcis. Det er rigtigt. Det skal vi lige vende os til. Okay, og hvad med dig, Leo? Hvad tænker du? Jeg skal arbejde på Ismærket. Ismærket? Ja. Nede på... Nej. Vi kan 10k followers, og så ligger vi, hvor vi er. Ikke sponsoreret. Men vi har jo også... Okay, vi skal lige tage Storm her, og så har jeg den også. Jeg vil sige det. Jamen, jeg vil godt lige høre lidt mere om din is og sådan Når noget. man siger, det er jo Ismærket, og det er jo lækker... Det kender jeg jo godt. Andre steder, og det er jo lækker is. Ikke sponsoreret. Det kender jeg heller overhovedet ikke sponsoreret. Men du må der også kan man snakke få- lidt op, så du ikke sådan. Der kan man få nogle penge og noget, og sådan, det håber jeg ikke. Hvad vil du bruge dine penge på? Hvad vil du tjene dine penge på? Jeg vil tjene mine penge på at lave is. Der. Nej, hvad vil du bruge dem på? Jeg vil nok bruge dem på mig selv og min familie, tror jeg. Det var godt. Hvad tænker du med at spare op sådan til sommerferien? Jamen det tror jeg også er helt klart vigtigt. At lægge nogle penge til opsparing. Sorry. Det er jeg okay. Okay. Og det, ja. Det tror jeg er fornuftigt. Det er helt klart. Ja. Ja. Og så er det jo også vigtigt at sige, at det er jo bare et arbejde. Og det skal Det er jo bare et Det skal jo arbejde, heller ikke det. fylde hele hverdagen jo. Altså jeg skal jo også Der er sammen med mig. kunne lave de her podcasts her. Ja, altså alle sammen med Bertil. Han er her ikke nu med. Altså, jeg tror, vi bliver lidt... Billeder Bertil. Det er sådan, han Bertil. Bertil. Og nu sagde videoen kommer. Nu. Igen. Ja, og han kom kun én gang. Jamen, ja. Men han er sammen med sin kæreste. Lige nu er han sammen med sin Og her er kæreste. et billede Vika. af hans kæreste. Her er billedet. Vika? Nej, fuck. Beep it. Vi kan ikke have billeder af hendes kæreste. Beep it. Hvorfor var det ikke der? Vi er nødt til at beep it. Ellers ved de, hvad hans kæreste er. Det er Jeg tror ikke, hun gider at være offentlig person. Nej. Ligesom os. Det er jo også, altså det er jo et svært. Oj, så er det pizza. Så er der pizza. Okay, Storm, vil du Ja. køre her? Så bliver jeg lige lidt her, imens de henter deres pizza. Ja. Nå, vi var nået til mit job, så jeg tænker, jeg arbejder. Ja. Jeg tænker, at det bliver sådan noget... Det bliver noget Føtex noget for mig, for jeg har arbejdet i Føtex i et år nu. Og der har jeg... Altså, det er jo ikke særlig fedt, Føtex overhovedet. Men jeg kan tjene nogle penge.
og så kan jeg bruge dem på at hygge mig, og bare have det fedt. Og jeg kan bruge dem på min kæreste, som I får et billede af her. Og væk med billedet. Ja, nu er jeg tilbage. Vi var lige at tjekke pizzaen, og den skal altså lige have 5 minutter. Den skal lige 5 minutter. Okay. Ja, men jeg var i gang med at snakke om mit job på Føtex. Ja. Som jeg tænker, jeg får tilbage nu, for jeg har allerede arbejdet et år. Hvad siger I? På eller i? På Føtex. På Føtex, så man ikke i Føtex. Okay, take tid. Okay, take tid. Ja, snak I Føtex eller på Føtex? Nej, i Skriv ned i Føtex. kommentaren. Skriv ned i kommentaren. Skriv ned i Det er kommentaren. ikke sponsoreret af Føtex. Nej, beep it out. Ja, og hvad lavede du så i Føtex? Jamen, jeg arbejdede non-food. Non-food. Altså, hvilket var ret hårdt, fordi det er sådan nogle store, tunge kaffemaskiner og sådan noget. Så jeg tænker, at jeg kommer til at gå efter kassen nu. Ja. Det tror jeg ikke. Og så også tjene kassen. Ja, shit. Ja. Så. Ja. Og her kommer Barbara. Så kommer Alfred. Og her er et billede af Alfred. Alfred. Pizzaen er ikke færdig nu. Pizzaen er ikke færdig. Her er et billede af pizzaen. Jeg tror, at den er færdig om 4 minutter. Skal jeg sætte en timer på? Okay, hvornår tror I, den er færdig? Take. Færdig om- Jeg tror, den er færdig. Tænk. Jeg har take på den er færdig i 3 minutter. 3, jeg tror 4. Under eller over 3, skriv noget i Vi kommentaren. tog jo valg om at købe Skriv det nu. hvidløgsdressing Skriv det. frem for chili dressing. Og det var jeg jo uenig i. Hvad synes I om det? Jeg vil Chili hellere- hvidløgs. Okay, der er 3 forskellige dressinger. Der er kebab-dressing normalt, så der er den hvidløg, Chili, og så chili er der kebab, og chili kebab, hvidløg kebab og normal kebab. Dressing. Og jeg ville jo gerne have købt chili kebab. Men jeg vil have gerne have hvidløgs kebab, og så jeg vil have hvidløgs kebab. Ja, fordi Leo han er et barn, jeg skal altså sådan vildt. Beep it out. Jo, cut Det er det. Og det er ikke, og vi er ikke sponsoreret af chili kebab. Eller hvidløg kebab, eller normal kebab. Og vi støtter heller ikke nogen, der skins. Det condoner vi overhovedet ikke. Jo, hvis det er på en god måde. Ja, på en god Hvis måde. man lærer noget Konstruktiv efter. måde. Og så tror jeg, at så er det måske også sundt for os at ligesom at lave det her. Ja, jeg tror det er godt lige at komme ud med at snakke, hvad der sker og sådan noget, ikke? Ja, Så det er tror jeg også. lige så meget som det er nydelse for jer, så er det også meget nydelse terapi os. for os. Ja. Terapi for os begge to måske. Ja, Og og jeg tror, det bliver sådan nogle halv times episoder, I kan få hver dag, hvor vi lige snakker. Hver dag. Hver time. Nogle gange laver vi special edition, hvor vi har en gæst med. 2 gange om dagen. Hver time kommer der en halv times episode. Ja. Hvad er det, skal vi shout nogen out, eller er det lidt for tidligt? Hvad skal I? Shout nogen out. Nej, det behøver vi. I skriver kommentarer, hvis I vil shout out. Shout. Skriv kommentarer. Okay, og vi follow alle Og vi laver brevkasse, så hvis I skriver til os. Ja, og så kan vi svare, så hvis I stiller nogle Vi spørgsmål, svarer på så tager vi dem i morgen. spørgsmål i morgen, ja. Så det er spørgsmål. Og nu skal I høre, hvor vi kommer til at lave podcast i morgen. Er I klar? Ja, okay. Ja, nu tænker vi fremad, ja. Skriv kommentaren lige nu, hvor I gætter Hvor tror I det? Hvor sagde du? I skriver også Et hint. Natur. natur. Ja. Okay. Og så hvis I har fundet ud af det i morgen, så får I shout-out. For shout-out. Ja, det gør vi. Okay, Alt skriv det i det, kommentaren, hvis I ved det. Og så, Ja, nej, hvis I tror det. Og så shout-out vi er out i morgen. out i morgen, hvis vi har ret. Ja. Ja, okay. Og Og vi siger nu bare- har jeg haft tid til at have gjort det. Ja. Har I skrevet færdigt? Nej, vi siger først, om de ved det i morgen. Nå ja, det er rigtigt. Okay, vi siger det først i morgen, ja. Fordi ellers så kunne de Og bare så får I se. shout-out. Nej, så ser de også, så skriver de også. Ja, det er rigtigt. Det er jo så Det er dumt, det er dumt. Jeg skal lige vende mig til det hele. Ja. Og Det er svært så at skal I være også hjælpe os med at finde på et navn. Til vores podcast. Til vores podcast. Podcast. Fordi nu hedder vi Storm, Alfred, Og Leo og Bertil. og måske Bertil. Ej, Bertil også. Slip. Slip. Pils. Slap. Nej, slap. Slap, det er ikke så godt. Slap. Eller vi skal hedde sådan noget, de bedøvende. Blast. Det er der allerede noget. Bedøv. Det er rent, der er noget. Det kan vi døve. Vi kan også hedde The Dove. The Dropouts. The Dropouts. Eller det skal være dansk, og det skal jeg blive til. Nå ja, det er rigtigt. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes, vi skal hedde. De droppede ud. De er uddroppede. Nej, vi er jo ikke droppet ud. Vi er blevet smidt. Nej, de smidt ud. Fordi vi lavede 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vi kan bare hedde 1, 2, 3. 1, 2, 3 ved døren. Skal vi lige høre historien? Vi hører, hvordan vi blev smidt ud. Så, okay. Normal dag, Ja. onsdag. Skal vi lige starte sådan fra starten af? Okay, vi går på Vesterdel. Beep it out. Vi går på Efterskole. Efterskole. Vi gider ikke at give dem noget... Nej, vi fucker ikke med dem her. Fuck dem. Ja. Så hvad har det så sådan der, så vi gik på efterskole på Fyn. Hvad hedder det? Nu er det faktisk skrevet i kommentaren, hvis du ved, hvad din efterskole er. Nej, og hvad er det? Okay, skriv ned i kommentaren, hvis I lige skriver noget i kommentaren. Jeg vil vise noget kærlighed i kommentaren. Stop. Send nogle emojis. Ja. Okay.
Okay. Og så var der så havde vi lige haft samling. Pizzaen er så færdig. Okay. Pizza færdig. Storm kan måske lige varme op til historien. Jeg kommer ikke helt til det gode stykke. Så det er en normal dag på vores efterskole. Mig og Alfred derinde, vi er på værelse sammen. Og vi kommer op til morgenmad, det er en helt normal dag. Og nu kan jeg ikke huske, hvad min første time var, men jeg tror, det var meget sådan afslappende noget. Og så har vi en samling her. Nu kan jeg ikke helt huske, hvad der var til samling. Men der var i hvert fald noget sang, og så har vi halvdelen af skolen har kor, og halvdelen af skolen har noget, der hedder hånd og ånd, hvor det er sådan noget alternativt noget for kor. Og her, den dag, der skulle vi lave havearbejde. Ja. Og så tror jeg stopper den der, og så må de komme tilbage, og så kan de fortælle videre. Så jeg vil gå tilbage til efterskolen, hvad der sker. Så det er en meget, der sker ret mange sådan... Det er lidt med efterskolen, og snakke om efterskolen. Jeg vil også snakke om livet. Fordi det er jo lidt mærkeligt, livet nu. Hvordan det bare sådan... Det kan ændre sig sådan der, ikke? Det var meget hurtigt at ændre sig. Fordi at, altså, jeg ville jo have været på min skole lige nu. Og været jeg ved ikke hvad klokken er. Jeg ville have været slappet af og haft fri. Men i stedet for at jeg er her og skal lave podcast sammen med Alfred og Leo. Og lave alle mulige andre ting. Og skal have et job lige pludselig. Så det er lidt mærkeligt. Men det er okay. Og jeg har faktisk et godt mod, fordi at når en dør lukker, åbner 2 nye sig. Så den ene dør, der er den dør, der lukker sig, det er så efterskolen. Og så er der åbnet 2 andre, som er... Den ene dør, det må nok være arbejde. Og den anden dør, det må nok være døren ned til mit værelse. Som der... Døren ned til mit værelse, den er i hvert fald åbnet sig nu. Og så... Fordi jeg ændrede mit værelse helt, så den der, den er i hvert fald helt åben. Og nu er der pizza. Men jeg kom til der, hvor jeg sagde... Okay, skal vi lige have... Nej, vi gør lige pizzaen klar, mens du fortæller. Jeg siger, vi kører sådan noget, fordi hver podcast næsten har vi mad, men så jeg siger, vi kører sådan... Hvad skal vi... Det skal hedde sådan noget time, eller time for food. Vi kan have sådan en lille jingle. Okay. Skriv i kommentarer, hvis vi skal have det. Okay, skal I høre, hvad jeg er nødt til? Jeg er nødt til, at vi skulle lave havearbejde i hånd og ånd. Ja, det som er... Og jeg har snakket om, hvad hånd og ånd er. Okay, det er godt. Godt, det er godt. Det er vigtigt at vide. Og jeg forstår ikke. Ja. Og så taste-tester vi det lige. Ja. Nej, det vil jeg. Hvorfor er det sådan? Hvorfor er det Det ikke. Okay, taste-test. Vis det lige til kameraet. Pizza. Okay, 3, 2, 1. Varm. Det er godt. Ja. Det er altså God bid der. Okay, vi er nødt til havearbejdet. Ja. Chat, skriv lige, hvad I synes om den her pizza kommet. Chat. Skriv noget i kommentaren, hvis I kan godt kan lide pizza. Skriv 1, hvis I bedst kan lide pizza. Skriv 2, hvis I bedst kan lide burger. Og skriv 3, hvis I bedst kan lide sushi. Ja. Og så skriv altså lige, om I godt kan lide konceptet, eller godt kan lide formatet. Og hvis vi skal ændre noget, skal vi købe noget mikrofon eller kamera? Eller... Og skal vi have flere? Vi har sodavand med. Ja, skal vi have mere sodavand næste gang? Ja. Sindssygt. Skål. Vi tager altså... for kamera. Hvis I har en sodavand derhjemme, så skriv lige noget. Og for det historien videre. Okay, så vi skal lave havearbejde, og i det der havearbejde-team, der skal vi have der er vi udenfor, det er lidt koldt. Så mig og Alfred, vi tænker, vi skal da have en jakke på. Og så kommer Leo, han fulgte med. Ja. Vi skulle ned og have en jakke på, det gjorde Bertil også. Så vi går ned på et værelse, og ned på det her værelse, der er der en lille ting, som Alfred han har. Kan du lige snakke lidt om den? Jeg har en buff. Vi skal ikke blive bandet. Nej, en bar, siger vi bare. Ja. Skal vi udstoppe det med sandwich? Vi har en sandwich. Ja, vi har en sandwich. Og den her sandwich... Jeg tror, med cherry lemon smag. Med en sandwich med cherry lemon smag. Og den her sandwich her, den vil vi godt lige have spist lidt af, før vi smutter til time. Hvis I ved, hvad jeg mener. Og der er en leg, man kan lave med en sandwich, som der hedder 1, 2, 3. Har du lyst til at snakke om den, Leo? Ja.
Så vi Kan vi ikke lige rykke vores mig for lever igen? Jo. Okay. Kom, så vi snart. Det der sker, det er, at den der sandwich, der går ligesom på runde mellem os 4 drenge. Altså mig, Alfred, Storm og Bertil. Så vi går ligesom på runde. Og først så tager man 1 bid af sandwichen. Så gør alle det. Så holder man den. Så tager man 2 bidder af sandwichen. Så holder man den. Og så har man 3 bidder af sandwichen til sidst. Ja. Og vi var så nået til det 3. bid af sandwichen. Før så kommer der en lærer ind. Og han kan ikke lide de der sandwiches der. Og vi vil ikke sige, hvad han hedder. Men No. Okay, det vil jeg godt sige. William Vester hedder han. Skal du i kommentar, hvis I kører ham? Gå ind og... Nej, ikke gå ind og lytte til ham på Spotify. Gå ind og Blokér ham på Spotify. Blokér ham på Spotify og skriv dårlige kommentarer. Okay, så han har set os gå ned på vores værelse, fordi vi skal gå jagt på. Og så har han tænkt, hvad skal de lave? Fordi han vidste ikke, vi skulle gå jagt. Så han har fulgt efter os. Og så har vi har ikke tænkt på, at vi skal låse døren. Vi skulle bare lige hurtigt derned, og så kan vi lige spise lidt sandwich. Så han kommer ind ad døren, mens vi alle sammen står med 3 bidder sandwich i munden. Og bare står med sandwichen i hånden. Jeg skynder mig at putte sandwichen i lommen. Og det var bag døren. Men William nåede at se min sandwich. Ja, William nåede så at se sandwichen. Og vi står sådan der, fuck. Vi står altså med 3 bidder sandwich. Vi tør ikke at spytte det ud, fordi sådan der, fuck, han vil ikke vide, at jeg sandwiches. Og så du siger, Alfred, giv mig den. Og Alfred var først sådan der, hvad mener du? Jeg har jo sandwich på mig. Men så kan sidst gav Alfred op, for jeg godt vidste, det var lidt over. Hvad siger du så? Hvad gik der igennem kroppen der? Jeg var rigtig bange. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Nej. Så han sidder sådan, kan du lige tage den op af lommen? Nej. Den der sandwich der. Og så, Alfred siger ikke noget. Og vi siger heller ikke noget, vi var ikke rigtig sådan. Vi kan slet ikke snakke, fordi vi har 3 sandwich i munden. Ja. Vi står, jeg når lige at komme om bag Bertils ryg og lige puste, og spytte lidt sandwich ud af munden. Ja. Fordi jeg havde virkelig meget sandwich i munden. Og så bliver vi så taget, han siger, vi skulle gå foran ham af en eller anden grund. Det var lidt mærkeligt. Det var lidt som om vi blev anholdt på sådan der. Ja. Bare gå foran, ikke kigge tilbage, når vi snakkede sammen, så var det sådan, vi må ikke snakke sammen. Og vi skal måske også lige snakke om, at vores skole, den har sådan en regel med, at der er 0 tolerance for sandwich. Ja. Altså sådan intet tolerance overhovedet, så hvis man bliver fanget i at spise sandwich, så bliver man smidt ud. Ja. Så vi vidste godt lidt, at vi ville blive smidt ud. Så vi var meget kede af det. Ja, vi var meget bedre. Vi kommer derop, vi græder alle sammen lidt, og det er hårdt, fordi vi elsker at gå der. Ikke mere. Ikke mere. Ikke mere, nu hader vi det. Vi elsker at lave podcast nu. Ja. Okay, så Og så kommer vi derop, og så sidder 2 af lærerne, William og en anden lærer. Han siger vi ikke. Han siger vi ikke. Han er okay. Han er ikke sød, men han er ikke sød, han er okay. Men han er ikke hans liv. Ja. Han er ikke okay. I skal ikke sende hate til ham. Okay. Men skriv ned i kommentarer, hvis I ved, hvad man er. Han starter med H, Så med H og slutter på... Skriv ind i kommentaren, hvis I ved, hvad man er. Skriv 2 i kommentaren, hvis I ikke ved, hvad man er. Og så skriv 3 i kommentaren, hvis I har en lille idé. Ja. Okay. Fuck. Jeg tager lige noget her. Så. Ja. Og så kom vi derop, og så siger han, det er noget lort og sådan noget der, og så snakkede vi lidt om det og sådan noget. Og så sendte han os lige ned på værelset, vores værelse, så lå vi lige og var lige der og græd lidt måske og sådan noget der. Og så kom vores forældre ud på skolen. Så blev vi hentet. Det var jo sjovt jo. Der var ikke noget, der var sjovt. Vi var alle sammen helt chokerede. Jeg kom hjem, og jeg lå der i min seng, og jeg tænkte, hvad fanden er der sket? Altså, det gik meget hurtigt, hvordan det sådan... Lige pludselig var jeg bare derhjemme. Og så kom jeg... Så var der samtale dagen efter, ikke? Jo. Og jeg valgte at komme hen på skolen og have samtaler. Men mig og Leo, vi lavede over Teams. Ja. Så sådan her samtale, der snakkede I om mulighederne for, om vi skulle blive eller ej. Altså, jeg snakkede om, jeg brugte lidt som alle kort for at få lov til at blive, så jeg sagde, jeg var afhængig af sandwich og... Og så sandwich spray med. Ja. Jeg har taget sandwich på spray med, ja. Nej. Og sådan der. Og vi andre, vi græd jo, var vildt kede af det. Sådan en samtale der, fordi det betød ret meget for os dengang. Ikke så meget mere. Nu er vi oppe. Det skal jo siges, at altså sådan der, jeg er ret sikker på, at de andre over på skolen ikke sidder og spiser pizza med hvidløgsdressing og drikker Cloudy Lemon med sol. Det kan jeg godt love. Men du må godt lige sige noget, fordi Leo, du sad ude af kameraet, så vi skal lige... Ja. Ja, så er vi den. Ja. For så er det lidt flad. Ja, og så... Og det skal jo siges, det her det er jo 5 dage siden det skete. Ja. Og det er 3 dage siden, vi blev smidt ud.
Så Vi er stadig lidt chokeret, ikke? vi er stadig lidt i chok, så send noget kærlighed med i kommentarerne. Ja. Bare en masse hjerter, I bestemmer selv, og så subscribe. Og send noget penge også. Vi vil have nogle penge. Ja, nogle donuts eller sådan noget. Ja. Hvis I sender 1000 kroner, så køber vi pizza næste video. 1000 kroner, så får I shout-out. Men, så hvad tænker I om det? Skriv mig ud. Nå okay, men nu er vi her, og nu er vi oppe, og nu gør vi lige, hvad vi har lyst til. Ja, nu kan vi gøre alt, hvad vi lige har lyst til. Og vi kan i hvert fald starte en podcast. Ja. Og det skal nok blive godt. Ja. Skriv noget i kommentaren, hvis I har nogle gode idéer. Og skriv noget i kommentaren, hvis I ikke har nogen. Og nu er vi også ved vejens ende, er det ikke? Jo. Hvad siger tiden? 25. Hold da op. Jeg tror vi i hvert fald den afslutter. Jeg synes godt, vi lige kan snakke om, hvad vi synes om pizzaen. Den var rigtig lækker. Men jeg har lige stadig et stykke tilbage her. Ej, Det betyder godt, at jeg kunne lide bare godt kunne lide. Beep it out, beep it out, Hvis du beep vil it være out, beep it Kina. out. Hvis jeg var i Kina. Det er det billede af en fra Kina. Ja, det er selvfølgelig lidt synd, hvis I bare hører den på Spotify til jeres Spotify-lyttere. Vi tænker på jer, men I kan ikke se det, men vi tænker på jer. Bare forestil jer en fra Kina. Og der kommer også en video med et YouTube-format snart, hvor vi tager i studiet og laver en sang. I kan lige få en lille snippet af sangen. Her kommer snippet. Jeg elsker den sang. Ja. Sygt god sang. Lyt til på Spotify ude Det er ude snart. fredag. Torsdag aften. 1, 2, 3. Bag døren. Ja. Featuring William Vester. Nej. Ja, det kan jeg Ikke featured, vil Nu kommer et vers. Jeg kom ind ad døren. Jeg kom ind og gør, og I gætter ikke, hvad jeg så. Jo, du skal huske kamera, De er der Jeg drenge stadig. store lavet 1, 2, 3 på tog. Alfa han havde en sandwich i hånden. Og det må man ikke. Så jeg sagde til dem, gå op på kontoret, så skal jeg hjem. Nå, okay, det var noget af verset. Okay, men vi vil godt afrunde her for i dag. Ja. Tak for vi er glade for, at I har tak for at se lyttet og med. høre med, og vær klar på en episode igen i morgen. Det Hvor skal vi snakker, og I husk at skrive i kommentaren, hvor I tror, vi kommer til at være. Ja, så kan vi og så, hvad siger vi så ses vi bare i morgen.